Jeg filmer ikke dig. Hold kæft, Jonas. Jeg filmer din ben. Åh, det sløret. Åh, pigerne skål! Det gjorde sådan der. Nej, den gjorde, den røg ind. Jonas? If you wanna scream. If you wanna scream, Victor. Så takler en pige! Lauke, hvad siger du til, at du kommer på YouTube nu? Okay. Jamen, så får du 1 million views. Jeg kender en, der har over 10.000 views. Jeg har 0. Fail. Nej, ikke mere. Okay. Jonas her! Det kommer en dag! Jonas, interview. Hvad synes du om fodbold? Det er sjovt, ikke? Jo. Interview med abekatten, som der er parkourspringer. Ja, men